تحمري الباذنجان وتعملي اللحمه المفرومه مع البصل تحطيهم على بعض، تجيبي طماطم عصير طماطم تحطيه مع ملح وفلفل. بتحطيها بعد ما بتخلصيها في فوق بتحطيها مع Ja, her i huset, der overholder man altså sine vasketider. Min tid. Undskyld. Undskyld. تحبي اساعدك؟ لا شكرا حبيبتي. Og du ved altså godt, at du ikke må vaske for nogen andre. Også. Det var så det hele. Altså? Det kan sgu da ikke være rigtigt, at vi ikke engang imellem kan få lov til at vaske for vores familie. Det er du så den eneste, der synes, Torben. Jeg har fuldmagter for resten af opgangen. Du må forstå, at hvis alle vasker for deres familie, så kommer du til at gå på mønten. Godt. Så er vi altså enige om, at hvis man ikke overholder aftalen om, at man kun må vaske for sig selv, så får man frataget sin nøgle og mister retten til at bruge vaskekælderen. Så er det vedtaget. Undskyld. Altså, er der nogen her, der kan forklare hende, hvad det er, det drejer sig om? Det er jo især vigtigt, at sådan nogen som dem også forstår, hvad det er, der foregår. Ja, jamen, det kan jeg godt. So what she's saying is that you're only supposed to use the laundry room for your own laundry. Otherwise, they'll take your key and Godt. you have to go and do laundry somewhere Jamen, jeg vil hermed hæve mødet. Og have en fortsat god aften. يا ماما بعدين ورا ما نخلص هاي الفيديو هذا الفيديو ودور على الفيديو. Ja, og som beboerformand forlanger jeg, at I, som står for det, laver en stikprøve. Nej, det kan ikke være rigtigt, at sådan nogen som dem bare kan komme her og nasse på vores vaskemaskiner. Jamen godt så. Jamen, det lyder fint. Ja. Jamen, så farvel da. Ja, farvel. Ja, det er så vores vaskekælder. Hej. مرحبا نفسه. Goddag, fru. Jeg kommer fra AKB, og jeg kommer for at lave nogle stikprøver på grund af klager over misbrug af vaskeriet. Må jeg have lov til at tage et kig i deres tøj? ما افتهمت. Må jeg have lov til at tage et kig i deres sko? Han skal se dit tøj. هاي مو مالتي لا. هاي ولد ها. تخين. Se, hvad jeg sagde. Hun vasker for hele familien. Er det deres tøj, fru? Mor, hvad laver du? Nu kan vi endelig bevise det. Jeg sagde det jo. Hun skal af med sin nøgle. Nå, men jeg mener, hvad laver du med mine bukser? Er det deres tøj?
Ja. Bor de her? Nej, jamen det gør min mor. Og min vaskemaskine er gået i stykker, og så døren står åben, og så... jeg har sagt det. Nej, hov. Det er hende. Javel, men er det sandt, hvad han siger? Nej, det hele bygger på en misforståelse. Har de givet tilladelse til deres søn benytter vaskekælderen? Nej, det er hende, der gør det. Jeg tror, at de er den eneste, der snyder her. Jeg må bede dem om at give mig en nøgle til vaskekælderen. De er ikke længere velkommen her. Deres nøgle. De hører fra os. Jamen, det er hende! Det er hende, I skal tage nøglen fra! Det er hende.